Hej, mit navn er Thomas, og jeg er skiekspert her ved Ski Outlet. Jeg vil gerne prøve at lige forklare lidt omkring det her med valg af ski. Hvad for en ski skal vi have? Hvad for en skal du vælge? Og hvad passer dig bedst? Der er rigtig mange af os, der bruger begreberne begynder, let øvet, øvet skiløber og ekspertskiløber. Det kan være rigtig, rigtig svært for jer at finde ud af, hvilket niveau er du på? Er du begynder? Er du let øvet? Kan man være let øvet skiløber og have stået på ski i 25 år? Ja, det mener jeg jo godt, man kan. Det, jeg synes, man skal være opmærksom på, det er, hvor kører I på ski henne? Altså, er I primært til blå pister? Er det der, I absolut mest komfort, eller har jeres komfortzone? Kører I på røde pister? Det er der, I er det meste af tiden. Det er der, I synes, det er sjovest at være. Eller er det sorte, fart, stejle? Det er der, ens foretrukne skiløb foregår. Altså, hvor er det, I er mest trygge? Hvor er det, I er mest komfortabel i jeres skiløb? Og ud fra det skal vi vælge en ski. Ikke så meget ud fra, om vi begynder, let øvet, øvet eller ekspertskiløber. Hvordan skal det så lige forstås? Jo, jeg tænker, at det skal forstås på den måde, at selvom man har stået på ski i 10 år, 15 år eller mere, og egentlig er der, hvor man synes, at en blå piste et eller andet sted, er der, man synes, det er sjovest at stå på ski, jamen så skal man have en ski, der passer til det skiløb. Man kan omvendt også have stået på ski 2 uger, og så racer ned af røde og sort pister, og synes, det er det aller fedeste i hele verden. Jamen så skal man have en ski, der passer til det skiløb, ikke til, at man har stået på ski i 2 uger. De fleste mennesker vil betegne sig selv som begynder, når man har stået på ski 1 eller 2 uger. Men der er bare nogen, der løber røde pister, sort pister efter meget kort tid. Og omvendt, så er der også nogen af os, som er ved at være så gamle, så vi gider ikke, vi synes det er for hårdt at løbe rød, sort. Så selvom vi har stået på ski i 25-30 uger eller mere, jamen så skal vi egentlig have en ski, der gør og svarer til en let øvet ski, selvom vi har stået mange, mange år. Så det, der er vigtigt her at sige, for mig i hvert fald, det er, find ud af, hvor står du henne på pisterne. Har du stået mange år, men egentlig gerne bare vil løbe stille og roligt, drikke et glas glühwein, en kop varm kakao, så find en ski, som måske ikke er en ekspert eller øvet ski, men måske en let øvet ski i stedet for. For så skal du ikke bruge så mange kræfter på din dag, i løbet af dagen på ski, og derfor bliver dit skiløb nemmere. Og omvendt har du stået på ski kort tid, men det skal være vildt, og det skal være rødt og sort, jamen så tag en øvet ski, en ski, der er til de øvede skiløber, eller til en ekspertskiløber. For så passer skien igen til det niveau, du er på.